Nu står sommeren for døren. Jeg har sommerferie lige om lidt. Det håber jeg også, at I har. Jeg har nu været borgmester i et halvt år. Det har været spændende og udfordrende, og også lidt svært, fordi vi har skulle spare rigtig mange penge, og har forsøgt, at min opgave har været at forsøge at gøre det så skånsomt som overhovedet muligt. Det, der skal ske det næste halve år, det er, at vi alle de her spareforslag, som vi har lavet allerede nu, for at der er mulighed for, at forældre, pædagoger, ledere, faglige organisationer kan kommentere på dem frem mod budgetforhandlingerne i september. De skal igennem en budgetforhandling, og i budgetforhandlingerne kan det forhåbentlig lade sig gøre at få nogle penge fra den kommunale kasse, så børneområdet ikke holder helt så meget for. Når vi er færdige med det, så har vi forhåbentlig en langsigtet økonomisk planlægning på børne- og ungdomsområdet, der gør, at der vil være noget ro og noget stabilitet og noget rum til, at vi kan begynde at tænke ikke kun på besparelser og ikke kun på økonomi, men også på faglighed og på kvalitet. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Noget af det første, vi skal tage fat på, er integration, hvor vi skal have lavet en plan for fordeling. Vi kan se, at der er et alt for stort gab mellem det, som børn, der er etsproget, og børn, der er tosproget, præsterer i skolen. Og det sprog, de kommer fra daginstitutionen over i skolen med, er også alt for dårligt. Det er nødvendigt, at vi får set på det, og jeg glæder mig rigtig meget til, at det er det handler om, og ikke kun økonomi.